Slørugler. Sløruglen er en vild rottedræber. En uglefamilie kan æde 1000 rotter om året. Uglen sluger hele rotten og fordøjer rottekødet i kroppen. Rottens kranie og knogler kommer ud i den anden ende. Sløruglen lever dog ikke i området, så du skal hente den fra Malaysia og sætte tusinder af fuglekasser op. Slanger og leopardkatte. Når leopardkatte vil have kød, jager de næsten altid mus og rotter. De kan æde 2-3 rotter om dagen. Kattemor får op til 8 unger om året, så familien kan hurtigt vokse så stor. Hvis du vil have flere leopardkatte på plantagen, skal du lade planter vokse mere vildt mellem dine palmer. Leopardkatten elsker især at skjule sig under sværbregnens lange blade. And this place where the leopard cat hide in the daytime or resting in the daytime, sleep in the daytime. It's a perfect place for them. Pythonslanger og kobraslanger er også fremragende rottejæger. De kan godt lide at ligge på lur mellem nedfaldende pandeblade, så hvis du vil have flere slanger, skal du ikke holde plantagen for ren. Du skal så bare passe på, at slangerne ikke bliver for store. Bliver pythonslangen 5-6 meter lang, så er den farlig for dine medarbejdere. Du kan tilkalde en af verdens førende slangeeksperter, Romulus Whittaker, til at hjælpe dig. Makakaber. Og så er der makakaberne. Du kunne få flyttet nogle store flokke ind på plantagen. Makakerne spiser både rotter og frugter, og kan også finde på at gå efter slanger og andet kryb. En enkelt makakabe fortærer i snit 1-2 rotter om ugen, men faktisk æder de nærmest alt. Hvilket dyr vælger du? Du har 20 sekunder til at beslutte dig.